Fysik. Nitrogens kredsløb. Et af de grundstoffer, der har størst betydning for planters vækst, er nitrogen, N. Nitrogen indgår i opbygningen af både proteiner og arvematerialets molekyler, DNA og RNA. Uden nitrogen vil planters vækst gå i stå. På trods af, at atmosfæren indeholder knap 80% nitrogen i form af N2, er nitrogen den begrænsede faktor for primærproduktionen i de fleste økosystemer. Når det forholder sig sådan, er det fordi den atmosfæriske nitrogen ikke kan udnyttes af primærproducenterne. N2 er en luftart, der er meget vanskelig at optage og nedbryde. Dyr har lettere, for de får deres behov for nitrogen dækket gennem de planter, de spiser. Nitrogen, der er indbygget i proteiner og arvemateriale, kaldes organisk bundet eller bare organisk N. Når planter og dyr dør, indeholder de stadig energi og organisk nitrogen. De døde planter og dyr udgør føden for nedbryderne, hovedsageligt bakterier og svampe. I forbindelse med nedbrydningen af de døde planter og dyr frigives nitrogen til omgivelser i form af ammonium. Bælgplanter som bønner og ærter afviger i deres forhold til nitrogen fra andre planter. De optager ganske vist ammonium og nitrat som alle andre planter, men kan som de eneste planter også udnytte luftens frie nitrogen, N2. Det er imidlertid en meget energikrævende proces. Bakterierne får energien foræret af bælgplanten. Der er tale om en symbiose, hvor to arter lever sammen til gavn for begge. Geografi. Hvordan sikrer vi mere bæredygtighed i landbruget inden for alle tre erhvervsgrupper? Primærerhverv, sekundærerhverv og tertiærerhverv. Siden 1950'erne har der været en stor stigning af forbruget af kunstgødning. Det er bekymrende, da udviklingen er alt andet end bæredygtig. For det første er der større CO2-udledning, end der er ved brug af naturgødning. For det andet vil det, som det ser ud nu, løbe tør for fosfor inden for 30 år. Fosfor skal bruges til fremstillingen af kunstgødning. Her hjælper EU en del. EU har en masse fælles regler, som skal sikre større udbytte, og samtidig gøre landbruget grønnere og skaffe mere støtte til landmænd. En af de grunde til, at man fra EU's side ikke har sat stramninger så højt, som vi har i Danmark, er, at vi skal fordoble udbyttet inden 2050. Så det er en af de større problemstillinger i nyere tid. Hvad skal vi prioritere? Bæredygtighed inden for forurening, eller bæredygtighed inden for sikringen af mad til de næste generationer? Det eneste vi kan gøre, er at sørge for at skabe mere bæredygtighed over hele linjen. Og hvis vi skal sikre mere bæredygtighed for udvinding af mad, er vi nødt til at ændre meget. I det primære erhverv, altså udvinding af f.eks. korn, skal vi gå efter at udvinde mere uden overgødskning. Det kan gøres ved at skifte vores afgrøder oftere og bruge afgrøder som f.eks. ærter eller bønner. Og i det tertiære erhverv kan man f.eks. sørge for mindre madspild. Det er der rigtig mange supermarkeder, der allerede gør i form af kampagner mod madspild osv. Biologi, biodiversitet. Målet for bæredygtigheden er høj biodiversitet, for hvis der er høj biodiversitet, er der mange forskellige dyr og planter. Det vil sige, at de kan overleve klimaforandringer. Skoven har en højere biodiversitet end det åbne land, for der er mange forskellige leveområder. Den største trussel mod høj biodiversitet er pladsmangel. Det siges, at naturen er blevet opsplittet. Det vil sige, at små steder er opsplittet, og derfor er der færre muligheder for høj biodiversitet i disse områder. Sammenligning mellem økologisk landbrug og konventionelt landbrug. Det typiske økologiske landbrug danner et lukket kredsløb, hvor det ikke er nødvendigt med hverken såsæd, gødning eller dyrefoder udefra. Målet er at opretholde et sundt helbred for både jorden og dyrene. Dyr. På den økologiske gård findes der kun lige præcis det antal dyr, som den tilhørende jord kan ernære. Er der flere forskellige racer, holdes de adskilt og fodres hver for sig, hvilket mindsker risikoen for sygdomme. Gylde. Antallet af dyr matcher jordens kapacitet. Kommer der kun den gylde, som jorden kan optage. Desuden gødes der med plantekompost og andre organiske former for gødning. Forskelligartede afgrøder. For ikke at udpine jordens veksler man mellem de forskellige afgrøder. Mellemafgrøder som kløver og bønner giver jorden kvælstof og gør den frugtbar. Såsæd og foder.
Det, der høstes på markerne, anvendes til dyrenes foder og som såsæd til næste års afgrøde. Konventionelt landbrug. På de traditionelle landbrug er det naturlige kredsløb brudt. Kvæg og jord dyrkes separat. Hvis der mangler et naturligt input, hentes der hjælp udefra i form af medicin, kunstgødning og pesticider. Industriel kvægbrug. Målet er at producere så meget kød som muligt på billigst mulig måde. Med dette formål for øje holder man dyrene i kæmpestal og opretter dem med beriget foder, vækstfremmere og medicin til at blive slagtet så hurtigt som muligt. Færdigfoder, antibiotika, vacciner og massedyrehold. Industriel jordbrug. Afgrøderne vokser op og ned af hinanden på kæmpemarker. Det gør dem modtagelige for skadevolde og smitter. Og man sprøjter derfor med plantebeskyttelsesmidler den jord, som er blevet udpint af dyrkningen af enkeltafgrøder behandles med syntetisk gødning.